Goddag, goddag og velkommen til. Jeg kan høre rådhusklokkerne, det vil sige klokken er 13. Velkommen til DEO, Demokrati i Europa, Oplysningsforbundets debat i dag. Den hedder Tyrkiet, et bæredygtigt bolværk, og vi sidder hernede. Og når jeg siger vi, så er det min kollega Janus Nielsen og jeg selv, Vibe Termansen. Og før jeg siger mere og forklarer, hvorfor vi sidder spændte som flitsbuer hernede, så vil Janus lige forklare det tekniske. Det vil jeg i hvert fald ville. Vi har lige gjort det til at starte med, at vi har slået lyden fra hos jer alle sammen. Så kan vi nemlig lidt bedre høre dem, der taler. Og så kunne jeg også rigtig godt tænke mig, at folk de slår deres skærme til, så vi kan se hinanden. Så kan det nemlig lidt federe at debattere, når man kan se folk. Udover det, så er det muligt at stille spørgsmål undervejs, og det gør man ved at skrive en besked til mig. Når man ned i bunden af skærmen, der er en lille funktion, der hedder chat. Hvis man trykker på den, så åbner den op i højre side, og så finder man, hvem man vil skrive til, og så skriver man Janus Nielsen, og så siger man, jeg har et spørgsmål, og skriver lige sit spørgsmål. Så får man ordet senere. Jeg kan også godt læse det op, hvis man ikke har lyst til at stille det selv. Men ellers så får man lov til at få ordet. Jeg vil også lige sige, at man kan se debatten på to forskellige måder. Den ene der er sådan, den, der hedder Gallery View. Det gør man op øverst til højre, hvor man kan se alle på én gang. Og den anden funktion, der kan man kun se den, der taler. Den hedder Speaker View. Og til sidst, så skal jeg lige huske at sige, at vi optager det her møde og lægger det på vores YouTube-kanal, så dem, der ikke kunne være med, også får lov til at se det. Ja. Det var det. Tak skal du have, Janus. Så skal jeg sige velkommen, og det har jeg glædet mig til rigtig længe. Jeg skal sige velkommen til min gode kollega, Kasper Tonsberg Sli, som ud over... Goddag, Kasper. Og velkommen til alle jer andre. Det fik jeg forhåbentlig sagt. Kasper, ud over at være undervisningschef i DEO, så har du jo undervist i EU og Tyrkiet i lang tid, og du har endda boet i Tyrkiet i Istanbul i 2008, ikke sandt? Og studeret ikke lidt mindre end tyrkisk historie, der er altså nok at gå i gang med. Og så har du fulgt det lige siden. Og så, ja, ud over at undervise i det, så har du også skrevet et kapitel i denne her bog. Det er så lige lidt svært at se. Jeg håber, jeg har fået den alle sammen. Nu læser jeg lige højt. Hjælp dem i nærområderne, EU og Danmarks flygtningestrategi. Det er jo sidste udgivelse, som alle DEO-medlemmerne har fået sendt med posten. Og hvis man ikke har fået den sendt, så kan man skrive til vores sekretariat. Så kan man få den gratis som PDF. Eller hvis man betaler forsendelse, så kan man få den tilsendt der. Og der har Kasper altså skrevet, han har været medredaktør på hele udgivelsen omkring EU's og Danmarks flygtningepolitik. Og så har du specialiseret dig i Tyrkiets forhold. Så velkommen til, Kasper. Jeg glæder mig til at høre, hvad du har at sige. Jamen tak for det, Vibe. Nu er vi jo kollegaer til daglig, men så under den her coronasituation, så sidder vi nogle gange lidt på afstand, så jeg sidder faktisk i Ringsted lige nu af alle steder, mens I er inde på kontoret inde i København. Og tak for muligheden for at sætte fokus på det her på Tyrkiet-aftalen, som jeg jo mener er nøglen til at forstå dilemmaerne i EU's flygtningepolitik, og sådan set også EU's udenrigspolitik, som får sådan en stigende betydning i de her år. Og jeg vil egentlig bare kaste mig ud i det, og så må I sige til, hvis jeg sidder sådan her ved Ringsted, Champs-Élysées, der er sådan en lidt befærdet vej herude, så hvis I kan høre noget støj, så må I sige til, så tager jeg headset på, så bliver det forhåbentlig mindre, men jeg tror ikke, det er så galt lige nu her. Det er fint. Det er fint, Kasper. Jeg er gang i PowerPointen her. Øjeblik. Godt. Jamen, vi har jo kaldt den bæredygtigt bolværk, og den titel, den havde vi det sådan, den sad vi sådan og fiflede lidt på plads, fordi at det er jo to ord, der nødvendigvis ikke går så godt sammen, men Tyrkiet kan på mange måder ses som et bolværk, vil nogen sige, mod den store farlige verden. Det er sådan en buffernation, der lidt ligger på kanten mellem Mellemøsten og Europa, og derfor også har fået en stor strategisk betydning for EU. Men først så vil jeg gerne lige spole tiden 70 år tilbage, og det er jo sådan et langt skridt at tage tilbage, men det er lige for at sige, at grunden til, at vi overhovedet taler om Tyrkiet, når man taler om EU og dermed Danmarks flygtningepolitik, så er det jo fordi, at de danske grænser ikke længere er, hvad de engang var. Fordi engang så var det jo sådan, at tollerne stod nede, eller grænsebetjentene stod nede ved,
Kruså og Padborg, og så var det der, hvor folk de rullede ind og viste deres pas, og så en sjældent gang imellem, så kom der måske en person og sagde ordet asyl. Og det er jo sådan ifølge flygtningekonventionen, at ytrer du ordet asyl på et hvilket som helst sprog, eller det skulle gerne være forståeligt for den danske betjent i hvert fald, så bliver der sat en hel proces i gang, hvor man vurderer, om personen har juridisk ret til beskyttelse. Og det står alt sammen beskrevet fint i flygtningekonventionen fra 1951, hvor Danmark jo faktisk var den første underskriver overhovedet på verdensplan. Og den har vi jo så sådan kæmpet lidt med her på det seneste om, hvor vi nu synes, den skal overholdes på alle ledere kanter. Men det er jo den konvention, der er det guidende princip i forhold til, hvem der defineres som flygtning, og hvem der ikke gør, og hvem der skal have beskyttelse. Det skete jo så bare det i 2003, at Danmarks grænser ikke længere havde den samme betydning, fordi at vi gik fuldt og helt ind i Schengen-samarbejdet. Og det betyder, at det er de ydre grænser, der ligesom er vores asylgrænse, i hvert fald for EU som helhed. Og så vedtog man jo så Dublin-forordningen, som skulle regulere tilstrømningen. Og den sagde sådan set meget simpelt, at det er i det land, at en asylansøger først bliver registreret. Det er der, hvor sagen skal behandles og afgøres. Så det betød, at mange danskere vil sige, det er jo ret behageligt, at man så ligesom rykker asylgrænsen meget længere væk, fordi at det så pludselig blev i Italien, Grækenland, Spanien, hvor langt de fleste asylansøgere kom ind og sagde ordet asyl. I hvert fald dem, der blev opdaget, for I kan jo godt høre her, at der er jo et incitament til i hvert fald, at der er nogle lande, der så siger, vi vil slet ikke høre jer sige noget. Værsgo, her en togbillet. Kan I så komme videre? Og det er et af de indbyggede problemer ved Schengen og ved Dublin-forordningen, at det ikke er et system, der regulerer asylansøgningerne lige eller proportionelt på nogle måder. Det er simpelthen bare det land, hvor man lige ender med at sige ordet asyl. Og det blev så det problem blev udstillet i al sin gru i 2015. Og jeg har taget de her billeder med, fordi de viser det egentlig meget godt, at EU's flygtningepolitik blev udstillet på alle måder, hvor ubæredygtig den egentlig var. Vi kender alle sammen de her billeder med flygtningestrømmen, der går langs motorvejene, og det går det jo fordi, at krisen i, eller krigen i Syrien, den var brudt ud i fuldt flor, kan man sige, og der var rigtig mange flygtninger, der først kom ind igennem Tyrkiet og senere op igennem Europa. Og som også de her billeder viser, så skete der en ophobning, fordi at grænserne rundt omkring i Schengen-området, de må altså godt blive lukket i, hvis man mener, at der er en umiddelbar fare for nationens sikkerhed. Og det sagde Tyskland så i det her tilfælde, og mange andre lande, at der var. Så derfor, som I kan se i øverste venstre hjørne, så skete der en ophobning af flygtninge på Budapest banegård i Ungarn. Og Ungarn blev mere og mere frustreret i forhold til over for Tyskland og også Østrig. I Ungarn ønskede man ikke at registrere de her mennesker, fordi så sagde Dublin-forordningen, at så skal I også tage jer deres sag, og I skal kunne give dem asyl, hvis de har ret på det. Og det vidste man jo udmærket godt, at rigtig mange af de her syrere, næsten alle sammen, havde ret til asyl ifølge flygtningekonventionen. Så det man valgte at gøre, det var, at der kom sådan en uholdbar situation med sådan et standoff, kan man sige, i nogle uger før Tyskland så sagde, vi åbner grænserne. Merkel sagde, vi er schaffen das. Og så kom der altså næsten 1 million asylansøgere ind i Tyskland i løbet af det her år. Det var ikke bare den eneste krise, at man så de her ophobninger og lukninger af grænserne inden for EU, hvilket jo er EU's skrækscenarie, at man ikke længere kan have den her frie bevægelighed, og de fire friheder blev reduceret på grund af en katastrofesituation. Det man også så var, som I kan se i det midterste billede øverst, rigtig mange flygtninge, der samlede sig i det nordlige Frankrig ved Calais, hvor færgerne går til Storbritannien. Hvor tusinder boede under altså uhumske forhold. Og nederste venstre hjørne kan I se et billede af en lastbil. Og det er altså en af de tragedier, der fandt sted det år. Der var 74 mennesker, der blev kvalt bag den her lastbil, fordi en menneskesmugler fik kolde fødder formentlig og flygtede. Og de var så, det var en juli dag, og da i sommervarmen blev de så kvalt. Og det viste jo bare på alle mulige måder, at den her flygtningepolitik fungerer ikke. Og det tror jeg både dem, der sådan er pro, eller mener, at vi godt kan tage flere flygtninger, og dem, der mener, at de skal holdes ude, kunne blive enige om, at uanset hvad, så var det her, den her situation fuldstændig uholdbar for EU. Så det, man så gjorde, var, at man tog til Malta. Alle statslederne mødtes i Malta i efteråret 2015,
Og i hovedstaden på Malta, Valletta, der fik man vedtaget nogle principper for, eller et program for, hvordan man kunne undgå en lignende situation i fremtiden. Og jeg vil sige, at hvis man vil forstå EU's nuværende flygtningepolitik, så er det helt afgørende at forstå, hvad der skete på det topmøde. For der blev man enige om tre guidende principper, kan man sige, som skulle forhindre det i fremtiden. Og det første princip, det var, at man ville fjerne årsagerne til migration. Så man kan sige, at hvis man er tandlæge, så kan du både lappe et hul, men du kan også lave en rodbehandling. Du kan også fjerne tanden. Og det man gør, altså under punkt 1 her, det var, at man afsatte et milliardbeløb, i første omgang 7-8 milliarder euro, i sådan en trust fund for Afrika. Så det var en støttefond, der skulle gå ind og bekæmpe ungdomsarbejdsløshed, skulle gå ind og forbedre både jobmuligheder, rettigheder, træning af politi, grænsevagter, toldere osv., så man på den måde kunne forsøge at inddæmme det, man så som problemet ved det troede. Og der satte man så ind massivt i lande som Eritrea, Etiopien, Nigeria, Mali, Senegal, lande, som ligger umiddelbart syd for Sahara, hvor man kan se, at cirka halvdelen af strømmen var primært økonomiske migranter, der altså ikke flygtede, fordi der var en overhængende fare for deres helbred eller for deres sikkerhed, men på grund af en håbløs økonomisk situation i hjemlandet. Så der kan man sige, at det er jo ikke kun en løsning på flygtningekrisen, men også en løsning på den migrantkrise, der er opstået. Og det er jo tit genstand for en meget hed debat, det her, hvem der kan klassificeres som migrant og som flygtning. Men der er flygtningekonventionen lidt mere klar, end folkestemningen er det. Punkt nummer 2, det var at styrke de ydre grænser. Det var sådan, at franskmændene, de har jo ofte førertrøjen på i EU, og de bestemte så også, at det agentur, det skulle hedde Frontex. Det er de to ord, frontier, exterieur, der er blevet sat sammen til Frontex, altså vores fælles ydre grænser. Fordi at det duer jo ikke, at man har en over 10.000 km lang grænse, hvor en stor del den går igennem havet, som ikke er bevogtet ordentligt. Og det er jo et fælles ansvar, fordi det er jo ikke kun Grækenland, der skal finansiere en grænse mod syd. Det er jo alle EU-landene i fællesskab. Så derfor valgte man både at poste mange flere milliarder i grænseagenturet, men samtidig så skulle man også træne grænsevagter, så man håber at opbygge en samlet grænsestyrke på ca. 10.000 agenter i løbet af de næste 5 år. Men det viser meget svært at rekruttere folk fra andre lande til at komme og bo permanent i Grækenland og bevogte en grænse dernede. Men det er et af de tiltag, man har sat ind med. Det, som man måske havde størst tiltro til, det var aftaler med tredje lande som Tyrkiet og Libyen, som på det her tidspunkt blev betragtet som ikke sikre tredje lande. Så indtil man indgik Tyrkiet-aftalen, der blev Tyrkiet anset for at være et land, som man ikke kunne sende flygtninge tilbage til, fordi at der er ret heftige brud på menneskerettighederne, og der er også konfliktzoner i det land, så særligt i de kurdiske områder. Så den klassifikation ændrede man til, at Tyrkiet var et sikkert tredje land, og så indgik man Tyrkiet-aftalen. Og lige før jeg specificerer, hvad den gik ud på, så skal vi lige have geografien på plads. Fordi som I kan se, så er Tyrkiet jo et enormt stort land, der grænser op mod mange andre konfliktområder. Og Syrien ligger jo umiddelbart syd for Tyrkiet. Så det er helt naturligt for en syrisk flygtning vil være enten at søge mod Libanon eller Jordan, som rigtig mange også har gjort. Jeg tror, det er 1,3 millioner, man har i alt i Libanon og Jordan. 1,3 millioner syriske flygtninge. Men langt størstedelen, de flygtede mod nord og ind i Tyrkiet, hvilket er besværligt på mange måder, fordi sproget er et andet. Man taler ikke arabisk i Tyrkiet, man taler tyrkisk, det er et land, som har haft en anspændt relation til Syrien i mange år. Blandt andet derfor var der mange, der besluttede sig for at flygte videre mod nord, ind til Grækenland, ind i Grækenland og Bulgarien, og som I kan se, så er der et oplagt valg her, fordi en landegrænse, den er meget nemmere at patruljere og beskytte end en maritim grænse, en havgrænse. Og Grækenland har jo af historiske årsager en lang række småøer, der ligger ganske, ganske tæt på den tyrkiske kyst, så det mest oplagte for en flygtning er selvfølgelig at komme i en gummibåd, robåd, et eller andet, og så forsøge at komme over til en af de græske øer og sige ordet asyl, eller at undgå myndighedernes opmærksomhed, og så rejse videre ind i EU. Så det betød jo altså, at Grækenland blev sat under massiv pres,
Og derfor så blev det ligesom hotspottet. Man sagde, hvis vi ikke får lukket den migrant- og flygtningerute, så får vi ikke løst flygtningekrisen. Så det var derfor, at Tyrkiet-aftalen var så særlig vigtig for EU. Og her skete det så den 18. marts 2016, så kan I se fra venstre til højre, den tyrkiske udenrigsminister Davutoğlu. I midten har vi Donald Tusk, som var præsident for det europæiske råd på det her tidspunkt, polak. Og så har vi til højre Jean-Claude Juncker, den farverige formand for kommissionen, og de lavede så den her aftale, og var meget glade for, at nu fik vi lavet en aftale, som der var nogle gevinster i for begge parter. Ja, det ville jeg så komme ind på, fordi det var så måske lidt tvivlsomt, hvor store de gevinster de så var. Så hvad går aftalen egentlig ud på lige for at skitsere det? Altså det helt grundlæggende i aftalen, det er, at Tyrkiet de skal tage imod alle de illegale migranter, der ankommer til Grækenland. Det vil sige næsten alle. Og i hvert fald alle syrere. Så for hver syrer, der returneres til Tyrkiet fra Grækenland, så skal EU tage imod én godkendt flygtning fra Tyrkiet. Og det lyder lidt som et pyramidespil eller sådan noget. Det er ret indviklet. Og jeg kommer lige tilbage til, hvordan det fungerer. Men i praksis betyder det, at man fratager flygtningerne alle incitamenter for at sejle over til Grækenland, fordi man ved, at man alligevel bliver sendt tilbage og må blive i Tyrkiet. Og til sidst, Tyrkiet skal bekæmpe menneskesmugling og forhindre illegale overfarter with all possible means, står det i aftalen. Så der står altså, at I må bruge de værktøjer, der skal til, I skal stoppe flygtningestrømmen. Så det blandt andet gik man ind og investerede massivt i den tyrkiske kystvagt, gav dem nogle bedre redskaber til at stoppe flygtningene, men ofte med sådan en sprogbrug, der indikerede, at det altså var menneskesmugling, var det store problem, og flygtningen skulle endelig ikke drukne på havet. Og det er jo også meget nobelt, men det var tydeligt for enhver, at det var altså den her hovedflygtningestrøm, man skulle dæmme op for. What's in it for me, kan man sige. Hvad ville Tyrkiet få ud af den aftale? Og det kan siges i kroner og øre meget tydeligt, fordi at man satte 45 milliarder kroner af, cirka to storebæltsbroer, hvis man er nysgerrig på, sådan, hvad man kan få for sådan nogle penge. Og de blev sat af til at håndtere de 3,6 millioner. Det siger jeg lige igen. 3,6 millioner flygtninge, der var i Tyrkiet på det her tidspunkt. Eller ikke på det her tidspunkt, det var så toppen, ikke? Cirka et års tid efter. Men der er også det i det, og det her det er noget, der meget ofte bliver misforstået omkring Tyrkiet-aftalen, at det er altså ikke sådan, at man bare hælder penge ned i den tyrkiske statskasse. Det må man ikke. Man skal levere, eller man fordeler pengene ud til NGO'er, som Røde Kors, Røde Halvmåne, en lang række NGO'er, halvdelen går til tyrkiske hjælpeorganisationer, og halvdelen går til internationale. Og de bliver fordelt både igennem FN og direkte fra EU. Blandt andet Dansk Røde Kors er en stor kontraktholder, som skal sørge for, at en del af de her midler bliver fordelt ud, og de skal sikre sig, at de reelt går til at hjælpe flygtninge med at få tag over hovedet, med medicinsk hjælp og med at få et ordentligt liv i Tyrkiet. Derudover så, det var ikke nok bare med pengene, fordi Tyrkiet sagde, at det hjælper jo flygtningene, men hvad er det, der hjælper os som tyrker, som tyrkisk nation? Og der sagde EU, jamen vi vil forhandle om en toldunion, hvor vi laver en handelsaftale, der er konstruktiv for Tyrkiet og EU. Og så det sidste punkt, og det er måske det allervigtigste for tyrkerne, det var, at vi genoptager forhandlingerne om tyrkisk EU-medlemskab. Det sagde man jo altså i marts, husk at det er marts 2016, der lovede EU, at man ville gøre det. Så fungerer aftalen efter hensigten, man kan sige, aftalen betød, at det kom en reduktion i antallet af flygtninge til Grækenland på 92% fra 2015 til 2019. Så man stoppede den der rute, så det vil sige, var hovedproblemet, det har man løst. Man har ikke løst konflikterne, men man har løst, man har stoppet ruten, ikke? Man har sat en effektiv prop i den her flaskehals. Og ifølge Røde Kors, så dem har vi interviewet i forbindelse med vores debatbog, som vi viste lige før, så bliver der ydet meget, meget professionel og effektiv hjælp til de her flygtninge. Selvfølgelig er der nogen, der lever altså ud af så mange mennesker, er der nogen, der har det bedre end andre, det er klart. Men det vi hører fra Røde Kors, det er, at langt hen ad vejen, så bliver de her midler brugt meget effektivt, og de her flygtninge har altså relativt god beskyttelse og lever under relativt gode forhold. Man kan så sige, EU skulle jo modtage en flygtning for hver, der blev sendt tilbage til Tyrkiet, og det er ikke sket.
for man har kun modtaget 26.500 syrere fra Tyrkiet. Så det er noget, tyrkerne er meget, meget store over, og jeg var ude på den tyrkiske ambassade og tale med dem, og det er noget, de er rasende over, at EU ikke har overholdt deres del af aftalen i forhold til at tage imod. Men det er jo fordi, man ikke kan tvinge individuelle EU-lande til at tage imod flygtninge. Det kan man ikke tvinge dem til, så derfor har EU prøvet og prøvet og prøvet at få fordelt de her flygtninge rundt, men hver gang har landene blokeret eller sagt, vi tager nogle hundrede måske, eller nul. Så det har været meget, meget begrænset. Derudover så har EU stoppet told- og optagelsesforhandlingerne. Det kommer jeg tilbage til med et øjeblik. Så derfor siger Tyrkiet altså, der taler om aftalebrud. De er vrede på EU, stærkt, stærkt utilfredse med, hvordan aftalen fungerer, fordi de mener, de opfylder deres del. Og en af grundene til, at aftalen er brudt sammen, det er, at præcis 4 måneder efter indgåelsen af aftalen, der var der et kupforsøg i Tyrkiet, som I nok kan huske, tilbage i 2016, som blev slået ned. Det var militæret, der forsøgte at tage magten. Det har de gjort mange gange i løbet af det 20. århundrede. Jeg tror, det var femte gang, eller det er i hvert fald lykkedes 4 gange tidligere. Og efter det her kupforsøg, der har man set masse anholdelser, særligt af dommer og lærere og folk, som bliver mistænkt for at være en del af den her ideologi, som de kalder det Gülen-ideologien, som vil gøre op med den her tiltagende religionens tiltagende store betydning i det tyrkiske samfund. Blandt andet, og det har altså skabt en situation, hvor EU siger, at det strider så meget mod vores grundlæggende spilleregler, at vi har sat optagelsesforhandlingerne på pause, og de siger, at det er ikke på grund af flygtningesituationen. De siger, at Tyrkiet har egentlig opfyldt deres del af flygtningeaftalen i forhold til at beskytte flygtninge, men i forhold til at leve op til EU's regler, så har man dumpet eksamen i den grad, og derfor har man altså sat det på pause. Og så har jeg skrevet lidt om, hvad det er for et land, Tyrkiet er ved at blive, fordi det vil jeg gerne lige ind på. Man kan sige, at de har jo egentlig lidt en Donald Trumpsk ideologi, Make Turkey Great Again. Jeg har skrevet en lang række grund eller årsager her, som jeg ikke sådan vil dykke ned i detaljer, men man kan se, at Tyrkiet føler, at man bliver nødt til at udvikle sig til en regional stormagt. Man har besat det nordlige Syrien officielt for at skabe en sikkerhedszone, hvor man kan sende flygtninge tilbage til, men meget handy, så kunne man også få udryddet en kurdisk milits, YPG. Man har angrebet kurdiske militser i nabolande, som man i øvrigt har gjort det i årtier. Man har sat ind med droner og elitetropper i både Libyen, hvor der er en borgerkrig lige nu, og i Nagorno-Karabakh, hvor Armenien og Azerbaijan kæmper en krig. Man har indgået våbenhandler med Rusland, som har gjort NATO meget, meget sur, fordi det betyder, at Rusland har en pludselig våbensystemer på NATO-jord, hvilket ikke er så heldigt. Og så senest her har man jo haft konflikter med Grækenland om gasfelter ude i Middelhavet, som har gjort, at Kypern har følt sig meget uretfærdigt behandlet af EU, fordi at man ikke med det samme vil vedtage sanktioner mod Tyrkiet. Derudover har man sådan en idé om sådan et pan-tyrkisk sfære, hvor man støtter op om uigurer i Kina, om turkmener og andre, hvor man mener, der er sådan et både et lingvistisk og etnisk tilhørsforhold med Tyrkiet. For vi skal huske, tyrkerne er jo ikke etnisk, er det jo et gammelt nomadisk stammefolk fra Centralasien, som så i løbet af 1200-tallet rykkede ind og angreb og overtog det gamle Konstantinopel og dermed satte sig på det område, der i dag er Tyrkiet. Så man føler, man har et historisk og etnisk fællesskab med Centralasien og måske også strategisk ved at se mere den vej, end man ser mod Europa. Man kan så sige, hvad gør EU, når Tyrkiet begynder at lege storpolitik og overtræde international lov? Jamen, de gør ikke så frygtelig meget. Og det kunne man se, da Tyrkiet røg i konflikt med Kypern om de maritime grænser i Middelhavet, at man vedtog ingen sanktioner, og så den gode Jeppe Kofod, vores udenrigsminister, for en gang skyld, var han lige ved at blive vred, fordi at Kypern blev så sur over, at EU ikke ville vedtage sanktioner mod Tyrkiet, at Kypern blokerede EU's sanktioner mod Hviderusland, hvor der jo er demonstrationer lige nu og et autoritært styre. Så EU fandt hurtigt ud af, jamen altså, det her det er meget, meget sprængfarligt, og man kan sige, at Tyrkiet har sådan en sikkerhedspolitisk joker. De har sat EU skakmat, fordi at hvis EU vedtager sanktioner eller gør Tyrkiet alt for sur, hvad tror I så, der sker? Så sker det her. Så siger Erdogan, og det har han gjort flere gange nu, størst og tydeligst her, umiddelbart før coronakrisen i det tidlige forår, så sagde han,
vi har ikke kapacitet mere, EU opfylder ikke deres del af aftalen, derfor så vil vi ikke forhindre de syriske flygtninge i at søge mod EU. Og så så man ellers, at den græske grænse, det her det billede, det er taget ved den græsk-tyrkiske grænse, det kom til at se sådan ud, og der kom massivt pres på grænsen, og folk blev slået brutalt tilbage af de græske grænsevagter, og Grækenland er i øjeblikket ved at opføre en mur på den tyrkiske grænse, og det lyder også sådan meget Trumps, kan man sige, men det sker reelt. As we speak, så er man med at opføre en grænsemur, tanken er, at den skal forlænges langs hele landegrænsen mellem Grækenland og Tyrkiet, og jeg ved ikke, hvad Bulgarien stiller op, men de vil formentlig gøre noget lignende, hvis det her det gentager sig. Så en midlertidig konklusion, fordi de kan jo konkludere jeres eget også ud fra det her. Man kan sige, at Tyrkiet-aftalen er en god flygtningepolitik for Danmark og for EU. Hvis man er realpolitiker, vil man nok sige ja, den virker. Alt efter politisk anskuelse, hvis det er, at man gerne vil holde flygtninge ude af EU, så er det sådan nogle aftaler med tredje lande, hvor man siger, at vi får andre lande til at tage skraldet for os. Og det er ekstremt effektivt, fordi at 45 milliarder euro og lovning om det ene og det andet, det kan jo være noget, der kan overbevise lande om, at de skal hjælpe os. Og det er man også ved at gøre i Libyen, som er et land, der sådan retsstatsmæssigt er et helt andet sted end Tyrkiet, og også menneskerettigheds med hensyn til menneskerettigheder, men der har man altså også samarbejdet massivt med myndighederne. Idealpolitikerne vil sige nej, der er stadig massive menneskerettighedsovertrædelser i Tyrkiet. Det begrænser vores sikkerhedspolitiske handlerum. EU er låst på hænder og fødder i forhold til, når Tyrkiet agerer politimand eller får ambitioner ude i verden, som vi har set. Så det er en balance mellem et hensyntagen til det sikkerhedspolitiske handlerum og realpolitiske løsninger på flygtningekrisen. Yes, det var mit oplæg. Tak skal du have, Kasper. Man skulle næsten være gymnasieklasse, så man kunne få dig ud indimellem og fortælle om EU. Tusind tak for det. Jeg ved, at der er kommet spørgsmål allerede, Janus, så jeg tror bare, jeg vil sip og så give mikrofonen til jer. Det er Uffe Hvidkær, der har et spørgsmål. Uffe, du får lige mikrofonen. Ja. Hej. Og tak til Kasper for et rigtig godt oplæg. Jeg synes, det er vigtigt at have alle de her nuancer, fordi Tyrkiet er jo et kæmpe land, og der er det vigtigt at ligesom forstå situationen godt. Og jeg vil lige nævne nogle få eksempler på det her med nuancer og synet på Tyrkiet, og håber, du sådan bare vil kommentere overordnet, hvad du tænker, Kasper. Men jeg var på College of Europe i sommer, og der blev der nævnt, at Tyrkiet var faktisk et af verdens største bidrager til udviklingsbistand, og det var jeg faktisk lidt overrasket over. Så har jeg også været ude og flyve med Turkish Airlines, København, Istanbul, Tanzania, og her går det op for mig, at Turkish Airlines er faktisk det flyselskab i verden, der flyver til allerflest lande. Og det viser vel også noget om, at Tyrkiet har en plads i verden, og måske en god forståelse af situationen i verden. Tidligere i dag var jeg til møde omkring Eastern Partnership, og der blev det spurgt, er Tyrkiet interesseret i at deltage i Eastern Partnership? Og du nævnte selv Nagorno-Karabakh, hvor jeg også var inde og læse i dag, at det er jo også egentlig en konflikt mellem Tyrkiet og Rusland. For nylig var jeg til et møde med Europabevægelsen, og der blev det faktisk nævnt, at der havde været en norsk tv-udsendelse, som forsøgte at dokumentere, at kupforsøget der i Tyrkiet, det var faktisk arrangeret. Og jeg ved ikke, om du har nogen bemærkninger til det. Og endelig lige den sidste bemærkning, det er omkring Nigeria, at det er jo et kæmpe land, og det tror jeg også, at det er vigtigt at holde øje med det land. Tak. Tak skal du have. Kasper, vil du svare på, jeg har nogle kommentarer, tyrkisk udviklingsbistand, er det rigtigt? Altså, jeg har ikke talt det lige i hovedet, men det er fuldstændig rigtigt, at Tyrkiet har et meget, meget stort internationalt engagement. Og jeg synes også, det der er vigtigt, som du også er inde på, Uffe, så er det vigtigt at holde de her nuancer for øje, at når man taler om mellemøstlige lande, så er der enormt stor forskel på deres engagement i verden, og på hvor dysfunktionelle eller funktionelle de er.
Og også efter at have boet og studeret i Tyrkiet, så kan jeg jo konkludere, at det er et land, som på mange måder har et ekstremt effektivt bureaukrati. Og det bygger jo også på fundamentet af osmanneriet. Og selvom at der skete en fuldstændig samfundsmæssig total omstyrtning i 1920'erne, hvor osmanneriet gik på held, og man fik det her sekulære republik på plads under Atatürk, så er det sådan en bureaukratisk effektivitet, som går igen i dag. Og man stadig kan se i systemet, og det internationale engagement er der stadig. Men ligesom man kan sige om USA's eller andre stormagters internationale engagement, så er der jo nogle af de elementer, der er ekstremt sådan egennyttemaksimerende, ikke? Der kun bliver gjort for at forbedre ens egen geopolitiske position. Og så er der andre dele, som er mere over sådan i soft power afdelingen, hvor man reelt forsøger at gøre en positiv forskel i verden. Og det gør tyrkerne også. Så det er meget svært at lave sådan en komme med ensidig fortælling om Tyrkiet, og det vil egentlig heller ikke være retfærdigt, fordi at de har, synes jeg, begge dele, sådan de prøver at påvirke verden både med svær i hånd og med egentlig sådan blød magt og reel udviklingshjælp. Men det er vel også, altså det er vel også, det er vel ikke bare store magter og sådan, altså det er vel helt reelt, det er vel noget alle magter gør. Det er vel også den måde Danmark agerer på i verden, og Danmarks flygtningepolitik går vel også både ud på og hjælpe nogle mennesker, men det går også ud på at maksimere, altså at lave Danmark til det land, som den regering, vi har nu, mener, at Danmark skal være. Jo, altså det kan man sige, men jeg vil sige, når Tyrkiet nu for eksempel her på det seneste, så er de jo gået ind i Nagorno-Karabakh, hvor en af grundene til Azerbaijan, som i fortiden havde en fuldstændig elendig her, og ikke ville stå en chance over for Armenien, som jo har Rusland i ryggen, ikke? Og russiske våben i ryggen. Tyrkerne er jo gået ind der, fordi at de til forskel for danskerne også har en romantisk, eller jeg vil sige romantisk, det lyder måske lidt forkert, men en ideologisk idé om, at der er lande og folkeslag her i verden, der skal hjælpes frem for andre. Så det er jo klart, at de sunni-muslimske konflikter, der bliver valgt og bakket op om, og Nagorno-Karabakh, det bliver sådan lidt en ideologisk krig, og der kan man godt se, lige den konflikt, det er i hvert fald ekstremt idébordet, men det er rigtigt, alle lande har jo i et vist omfang både sådan ekstrem egennytte, men også sådan mere altruistiske motiver for at gøre det, de gør. Tak skal du have. Janus? Ja, vi har et spørgsmål fra... Og I er velkommen til alle sammen at sende spørgsmål ned i chatten, ikke? Så I finder Janus Nielsen ned i chatten, og så skriver I til ham, så vil I kunne få ordet. Vi laver en liste. Vi har et spørgsmål fra Jonas. Jeg kan ikke lige finde dig, Jonas, men vil du slå din lyd til? Ja, meget gerne. Der er ikke noget kamera i den her omgang, desværre. Det er i orden. Jeg hedder Jonas, jeg sidder på ambassaden i Ankara, og tusind tak for præsentationen her. Det er super spændende at høre, hvordan det bliver set fra hjemme i København, når vi mest hernede dyrker de tyrkiske synsvinkler jo. Mit spørgsmål er egentlig meget simpelt. Erdogan har jo flere gange, som du rigtig siger, troede med at åbne portene til Europa, og med det kort ligesom fået udskudt eller forhindret europæiske beslutninger imod ham. Og så åbnede han portene, sagde han i hvert fald, i slutningen af februar, starten af marts. Men det var ikke voldsomt mange flygtninge. Det lykkedes med at krydse ind til Grækenland på det tidspunkt. Langt de fleste sad i en lejr ude foran grænsen, og endnu flere tog slet ikke til grænsen, på trods af, at der blev organiseret busture dertil. Så kort, hvordan ser du, at han kan det længere? Vil det virke igen, hvis han laver den samme trussel, eller vil folk i EU nu trække på skuldrene og sige, at den er god med dig? Jeg synes, det er et meget, meget relevant spørgsmål, fordi man kan sige, var det et bluff, eller var det ikke et bluff? Og spørger man tyrkerne, så sagde det var, vi åbnede ikke portene, vi sagde bare, at vi ville ikke stoppe jer. Det var, som du siger helt rigtigt, så var der ikke frygtelig mange, der nåede ind over den græske grænse, men det, der skete, var, at grækerne blev nødt til at tage enormt hårde midler i brug for at stoppe det. Og Amnesty har også dokumenteret, hvordan folk blev afklædt og frataget deres egen del og blev sendt tilbage over grænsen. Så det, jeg vil sige, det Erdogan fik ud af det var, at han pressede Grækenland til at udstille deres egen sådan ekstreme flygtningepolitik. Man kan sige, at Tyrkiet-aftalen jo er sådan en,
man har pakket flygtningepolitikken ind, man har humaniseret den på en måde. Men hvis Erdogan siger, jamen jeg gør ikke noget for at stoppe den, så presser man Grækenland til at rulle det hårde skyds frem, og man udstiller EU's totale uvillighed til at tage flygtninge. Så jeg tror på den måde, så har det fungeret, så er det et pressionsmiddel, der har virket meget godt. Og nu kan man sige, at Tyrkiet lod dem rejse til grænsen, men hvad med, når de begynder at stille både til rådighed, eller når de laver mere bruger mere offensive midler til at skabe de her kanaler ind i EU. Så den er, jo, det er rigtigt, de nuancer skal selvfølgelig med. Det var ikke sådan, at det lykkedes for ham, men jeg vil alligevel mene, at det er et våben, han kan gøre brug af i forskellige omfang. Men jeg tror, at det var en tester for at se, hvor villig EU var til at slå det her forsøg tilbage. Og hvad fik han ud af det så? Vil han bruge det igen, tror du, Kasper? Det tror jeg egentlig. Altså, hvis han kommer i den situation, at han sikkerhedspolitisk kan presse EU, så tror jeg, at der vil ske noget lignende, men måske mere offensivt fra tyrkernes side i forhold til rent faktisk at skabe bedre muligheder for at krydse ind. Og så kan man også sige, at EU de tildeler midler 2 år ad gangen. Der har været 2 gange 3 milliarder euro, der er blevet tildelt de her nødhjælpsorganisationer i Tyrkiet. Så når hver gang der skal forhandles om nye midler, så kan jeg godt forestille mig, at han også begynder at ryste lidt med sablen for at vise, at det er alvor, og at EU altså skal blive ved med at støtte op. Og kritikeren vil jo også sige, hvornår slutter det så? Altså kan man så blive ved med at kræve midler i årtier fremover, fordi at den syriske konflikt går jo ikke bare lige væk. Det har vi jo erkendt. Ved du, hvornår der skal forhandles midler næste gang? Jeg har det ikke lige på bloggen her, men det plejer at være hver andet år, så det må være op over. Men tyrkerne har klaget over, at midlerne ikke bliver udbetalt hurtigt nok, og jeg har spurgt EU-kommissionen konkret til det, og de mener, at det er fuldstændig efter bogen, fordi at det skal behandles bureaukratisk, og den interne revision i EU skal faktisk ned og kontrollere, at hver euro bliver brugt efter intentionen. Tak. Ja, det har vi hørt andre steder fra folk, der ikke mener, de får deres penge fra EU helt hurtigt nok, men det skal altså foregå på en helt bestemt måde. Tak skal du have. Så har vi også et spørgsmål fra Bo Vesterlund. Jeg kommer lige med mikrofonen til dig. Værsgo. Jeg tror, jeg er på. Ja. Erdogan sagde for nogle år siden, at jeg sender flere flygtninge til Europa, hvis ikke optagelsesforhandlingerne går hurtigere. Så senere så afholdt hun den der folkeafstemning om øget magtbeføjelse til Erdogan. Og vandt afstemningen med omkring 51% af stemmerne. Men der vil han sende tyrkiske politikere til Europa, der skulle tale for, at man stemte ja til øget magtbeføjelse til ham. Og så sagde europæiske lande, jamen det må du godt, men vi vil høre både ja-siger og nej-siger i forhold til den afstemning der. Og så blev han fornærmet, så sagde han, nu er jeg ikke interesseret i EU-medlemskab længere. Hvor står han så nu, og hvor står tyrkerne? De ligger jo et sted mellem Europa og det, der er vist for. Ja, og det er også helt relevant, fordi jeg vil også mene, at det der med at han mener, at EU har brudt deres del af aftalen ved at stoppe optagelsesforhandlingerne, det kan man jo sige, at er de reelt interesserede i det, og der tror jeg egentlig svaret peger mere og mere mod nej, fordi de har jo også erkendt, at hvis nu, at man skal, skrive under på traktaten og EU's værdier, så er det jo ikke en proces, der bare går væk. Og man når aldrig der frem til, det ved man også godt, fordi de ved jo også, at det begrænser deres sikkerhedspolitiske handlerum i forhold til kurderne, i forhold til hvad der skete efter kupforsøget, hvor man arresterer dommere. Altså alle de ting, der er sket siden 2016, som allerede var en bekymring dengang, de vil gå ind og blokere for det. Så jeg tror egentlig mere nu, at det er lidt af en, hvad kan man sige, er et bluff, fordi at jeg kan slet ikke se det for mig i løbet af det næste årti, at de når et sted hen, hvor de reelt kan komme i en position, hvor man kan blive EU-medlem. Men det er jo noget, man kan føre frem, fordi det står jo i aftalen, så det der aftalebrud, det kan man jo blive ved med at hæve det i hvert fald. Men det betyder vel også noget, at Tyrkiet i en eller anden forstand orienterer sig meget mere mod øst. Altså Tyrkiet køber jo våben af Rusland, så er nogle konflikter, der ikke særlig sandsynligt, at de skyder mod Rusland, altså bare vest mod øst. Og så har de jo holdt topmøde med Putin flere gange, og samtidig også med Iran. Jeg synes jo, at det tyrkiske regime orienterer sig på flere måder mod øst. Betyder det ikke også noget? Jo, det gør det helt klart, og man kan også se, at den tyrkiske forsvarsindustri, den også begynder at orientere sig mod andre lande. Det er sådan, at det tyrkiske militær, som for øvrigt er det andet største i hele NATO,
Så Tyrkiet er jo NATO-medlem, og den største stående her, den har USA, og så ligger Tyrkiet ellers nummer to med cirka en million soldater under våben permanent. Det er blevet moderniseret gevaldigt. De er orienteret sig mod øst i den forstand, at de sælger våben til mange mellemøstlige lande. Det gør Danmark jo for øvrigt også, kan man sige. Men man indgår også strategiske samarbejder med lande, for eksempel som Azerbaijan. Man sætter massivt ind i Libyen, hvor man nu er ved at bakke den ensidige borgerkrig op. Så man strategisk orienterer sig meget mere den vej. Så lad os sige, at det er tydeligt, at det er den vej, det går, og at man reelt har opgivet håbet om EU med medlemskab. Tak skal du have. Nej, kom bare. Hvis du har et spørgsmål. Det er jo også det kulturelle. Så jeg har talt med en del tyrker, som siger, jamen, den vestlige ende af Tyrkiet, den er jo historisk grunden noget, som vi godt kan opfatte som en del af Europa. Men den østlige ende er slet ikke. Betyder det ikke også noget, det kulturelle? Jo, det gør det. Altså, jeg har boet i Istanbul, og jeg har også rejst både i det vestlige og østlige Tyrkiet, og der er enormt stor forskel. Altså, jeg tror lidt, når vi følger med i det amerikanske præsidentvalg, så kan man også se, at når stemmerne ruller ind fra storbyerne, så er det noget helt andet, end det er ude på landet. Og der er der enormt stor forskel på den uddannede, velinformerede klasse af samfundet i storbyerne. Så man glemmer jo ofte, ud over Istanbul, som jo har måske 15 millioner indbyggere, så man byer som Izmir med 5 millioner, ikke? Og Ankara med 4 millioner. Nogle enormt store byer. Men du skal ikke meget langt væk fra de byer, før at der er et andet udblik og en anden kultur i forhold til, hvor man hører til. Og det kunne man også se under de her Gezi Park-protester, der var i Istanbul her for nogle år tilbage, at der er sådan et ekstremt skarpt skel mellem den konservative landbefolkning og den mere sådan urbane, vestligt rettede unge del af befolkningen. Så det har også en betydning. Tak skal du have. Det Bo Vesterlund taler om før, altså de der afstemninger, hvor tyrker gerne ville rejse rundt i Europa og agitere for at man skulle stemme, der kom det jo også frem, at der var en del mennesker, en del tyrkere i Tyskland, som faktisk støtter Erdogan. Men det hænger vel sammen med det, du siger, med hvem det er, der typisk er taget ud af Tyrkiet som gæstearbejdere og nu bor i Tyskland og i Danmark. Og det måske ikke er de højst uddannede fra storbyerne, der er kommet, men måske mere nogen fra den anatolske højslette, eller nu sammenligner du det med rustbæltet i USA. Altså, det er jo i hvert fald det, man så i 60'erne og 70'erne med de første bølger af gæstearbejder. Blandt andet her i Ringsted, hvor det er også lidt et sjovt eksempel, men altså her svineslagteriet i Ringsted, det var jo primært bemandet af tyrker tilbage i 70'erne. Og de kom jo fra områder af Tyrkiet, som var væsentligt mere konservative. Men man kan så sige, at det man ser generelt med anden og tredje generations indvandrere, er jo også, at der i hvert fald i visse grupper er en mere sådan en stærkere fastholden i de der lidt mere konservative værdier. Det er en debat, jeg ikke synes, vi skal meget mere ind i lige her. Men det er i hvert fald tydeligt, at den der population af tyrker, der bor i udlandet, har stor politisk betydning, og de fører kampagne rundt i landene. Også fordi man beholder sin stemmeret som tyrker i udlandet, og med er det 3-4 millioner i Tyskland, blandt andet, så er det stor politisk betydning. Tak. Jeg tænkte på noget andet. Altså EU var jo enormt presset i 2015 og 16 på grund af flygtningekrisen og indgik den her aftale med Tyrkiet. Og så siden da er der jo sket en hel masse ting internt i EU, som virkelig har udfordret EU endnu mere. Så retsstatskrisen med østlige EU-lande for eksempel, og nu coronakrisen og alt det, som i øvrigt udfordrer EU. Så i forhold til, Erdogan, han står jo med 3,6 millioner flygtninge. Han siger, at han bare kan lukke ind, hvis der er mere ballade. Og EU står og siger nu, vi kan måske ikke overholde helt vores del af aftalen, men det er på grund af jeres værdier. I overholder ikke de værdier, vi har i EU. Men samtidig er det simpelthen internt i EU problemer med netop de her værdier. Så magtforholdet må vel også rykke sig noget. Altså, er det ikke noget, Erdogan udnytter? Altså, det er jo klart, at det er jo en gave for ham at se, og det er jo en gave for alle, der ser EU som strategisk modstander, at se, hvordan Ungarn og Polen kan sno sig rundt i vores egne regler. Ikke? At det, at vi ikke har en retsstatsmekanisme, hvor EU-budgettet er koblet op på efterlevelse af demokratiske spilleregler, det gør jo, at lande uden for EU kan jo pege på os og sige, prøv at se, I har ikke styr på jeres eget hus,
hvordan kan I så hævde, at Tyrkiet skal leve op til de her regler, når I både, altså Københavnskriterierne bliver ikke overholdt, altså både de politiske, demokratiske og økonomiske spilleregler ser vi selv stort på indenfor, fordi vi har fået indrettet os på en måde, så man gennem en vetoret i rådet kan holde hånden over andre lande. Så det er da klart, at det gør os da svagere strategisk, at man ikke har styr på det, og man ikke har fået konstrueret EU på en måde, så det ikke er muligt at forbryde sig mod vores egne spilleregler, uden at det får vidtrækkende konsekvenser. Så det er helt enig i den betragtning, at det er en svaghed for EU. Selvom ingen af parterne måske lige nu forestiller sig, at Tyrkiet rent faktisk skulle begynde på optagelsesforhandlinger. Nej, jeg tror, at den eneste grund til, at det stadig er i spil, er, fordi det står i aftalen, og det er en meget behændig måde, hvorpå man kan kritisere EU, fordi det står sort på hvidt, det har vi lovet. Det er vores del af aftalen. Men det er så andre årsager, at vi ikke kan indfri. Ja, tak. Du sagde før, altså der lå i aftalen, EU-Tyrkiet-aftalen, at hver gang vi EU sendte en illegal migrant tilbage til Tyrkiet, så skulle vi tage en, der havde lov til at få asyl fra Tyrkiet. Og så sagde du, at vi har modtaget 26.500 syrere fra Tyrkiet, altså folk, der har lov til at få asyl. Men hvor mange illegale har vi sendt retur? Findes der noget tal for det? Altså det har jeg, altså det jeg ved sådan i rundetal, det er, at i 2015 var det omkring 80% af dem, der kom ind i Tyrkiet, der havde altså var reelle flygtninge. Mens det tal normalt er cirka 50-50. Altså halvdelen af dem, der kommer ind i EU som helhed, får anerkendt flygtningestatus efter flygtningekonventionen. Så det er sådan cirka det, man ser ind i, og det er også derfor, at der har været den her debat omkring, hvem er migrant og hvem er flygtning. Og den er jo reel. Altså halvdelen har ikke juridisk ret til ophold, men lige præcis af dem, der når til de græske øer. Det har jeg ikke talt på lige nu, men i 2015, da aftalen kom på tale, der var det i hvert fald en relativt høj andel. Og så skal jeg jo lige sige, at vi også har en lille video, vi også meget gerne vil nå at vise. Det er sandt. Det er godt, ja. Du siger det. Lad os lige få sat den på, for vi har nemlig haft, Kasper, du har haft en mand i marken, er det ikke rigtigt? Jo, jeg kan lige introducere den kort. Egentlig så det her oplæg, det kommer så jo egentlig en udstikker af vores bog, hvor vi tager sådan EU's flygtningepolitik, tager den op til debat som helhed. Og i den forbindelse fik vi en bevilling fra Danidas oplysningspulje til at lave en række film rundt fra tre nærområde lande, og et af de lande er altså Tyrkiet. Og vi vil gerne vise en kort film, som giver et indblik i, hvordan det er at være ung syrisk flygtning i Tyrkiet, som kan få lidt mere kød på den her eller sådan meget politiske fortælling, som der har været i dag. Så lad os se den. جيت لهون كان عمري 10 هلا 12. أصلا بسوريا الدراسة كانت كتير صعبة، عيلتي كان بدها يعني أترك المدرسة بسبب الحرب. ما عاد قدرت أقول شي عن هذا الموضوع أو أروح على المدرسة. أنا هلا هون ما بعرف قديش مبسوطة، بس على الأقل ما في أصوات القنابل. العيشة بالخيام مو سهلة مثل ما كنت مفكرة، بس على الأقل ما عم فكر إنه فيني أعيش ولا لا. مستقبلي؟ ما بتذكر انه حدا سألني عن مستقبلي. هذا هو مستقبلي، عائلتي، اخواتي، يعني اذا صار شي عندي ولد بالمستقبل. الحياة ماشية بكل الاحوال، بس بتمنى ما
أتمنى لو كان عندي شي دفتر رسم، بجوز كنت فيني أقدر أرسم مستقبلي. بعدين لما جينا لهون اتجبرنا بدنا نشتغل طبعا، يعني اشتغلنا لان اصلا قبل الحرب ما كان هيك الاوضاع، كان الطفل عنده عيد مناسبه بيفرح فيها كمان وبيدرس وهيك الحياه كانت مستمره، بس بعد الحرب عم بيجوا لهون بعض الشباب كثير عم بتعذب، وهلا ممكن بيقدروا بيعيشوا بس وين ما كان صار صفت الحرب، يعني وين ما كان صار صعب المعيشه. Çok yani zorlandı yaşta. Çünkü ben bana 2 ay geçti okuldan. Çünkü biz buraya yeni geldik. Ben sınıfa girdim. Onlar hepsi Türk. Hepsi bana geçti. Suriye misin, Suriye misin dedim. Evet, onlar üzgüler çünkü ben Suriyeliyim. O yüzden. Hayır, yazmayı biliyorum ama bir de Almanya'yı biliyorum ama çok değil. Bir eksik varsa çarşıya giderim ama kendime değilim. Babam mesela gidiyor, sonra buraya geliyor, temizliyor, gerçeği düzenliyor, sonra oturuyor. Ben mühendis olmak istiyorum, amcam gibi bir de dayım gibi olmak istiyorum. O ikisini mühendis. İnşallah savaş biterse bir de her şey eskisi olduysa inşallah Suriye'ye dönüyor. Tak for det, Kasper. Vi skulle jo have været, du og jeg skulle have været ude i en flygtningelejr i Tyrkiet her i foråret, men pludselig så måtte vi jo dårligt nok forlade vores eget hjem. Men nu kunne vi i hvert fald se nogle billeder dernede fra. Og heldigvis så har vi jo internettet, så man kan jo godt sende billeder, når man ikke må komme nogen steder. Det er nok, og det viser faktisk, at det egentlig fungerede meget bedre. Altså det, når man er ude at tale med flygtninger, det har vi så fået hjælp i både Uganda og Jordan og Tyrkiet. At det fungerer faktisk rigtig godt, at det er lokale, som kan sproget, som kender konteksten og forstår ligesom, hvad der er på spil. Det har vi fået nogle gode videoer ud af. De ligger jo alle sammen inde på YouTube. Hvis I går ind og søger på DU undervisning, så kan I se alle de her videoer fra de tre lande. Og jeg synes, det var vigtigt at få den video med, fordi når vi sidder her og taler storpolitik og EU-strategier og Tyrkiets rationaler, så glemmer man nogle gange, hvem der egentlig er på spil. Og helt grundlæggende, så stiller vi jo et spørgsmål, om flygtningepolitikken er bæredygtig, fordi at vi gerne vil finde ud af, om den fungerer for de mennesker, den skal tilgodese, for de mennesker, den skal beskytte og tage hensyn til. Sådan, nu har jeg. Og det er jo egentlig det sideløbende med, at vi selvfølgelig skal overveje, om det er godt for EU, så skal vi selvfølgelig også overveje, om det er bæredygtigt for de mennesker, der er i centrum af det hele. Ikke? Ja, tak. Der er kommet et spørgsmål i chatten. Ja, fra Alfred. Hvor er du henne? Du søger på participants. Jeg er her. Der, det er altid, du har selv givet dig mikrofonen. Det er godt. Ja, jeg har to spørgsmål. Det ene er, at på et tidspunkt var der
en del oplysninger om, at en del syriske flygtninge valgte at rejse tilbage til Syrien. Enten egen motivation eller motiveret via de tyrkiske myndigheder. Hvor mange kan de overhovedet? Hvor meget vejer det i forhold til de 3,6 millioner, der er der? Det andet er, at som du omtalte, så er der et landområde, som nu er under tyrkisk kontrol i de tidligere kurdisk dominerede områder i det nordøstlige Syrien, hvor efter sigende tyrkerne arbejder på at sende flygtninge tilbage til det, for at i gåseøjne arabisere området. Kan du sige noget om det? Ja, det kan jeg. Jeg var ude at tale med tyrkerne på den tyrkiske ambassade her i Danmark, og det er interessant, hvordan de udlægger det. Fordi at Tyrkiet havde sådan set to formål med at gå ind i Syrien og sætte sig på et område langs den tyrkiske grænse. Og det den officielle begrundelse var, det var, at man ville skabe sikkerhed for de tyrker, der bor i det sydlige Tyrkiet, som har været udsat for angreb. Og det reelt er til dels... Eller det argument er til dels fuldstændig reelt, fordi at man altså oplevede kamphandlinger, terrorangreb osv. langs den tyrkisk-syriske grænse i løbet af konfliktens varighed. Men der var så også det ved det, det her indgreb, at man kunne, få ramt på YPG, som har for amerikanerne har været en glimrende samarbejdspartner i kampen mod Islamisk Stat, men som tyrkerne jo har set som en terrororganisation, og derfor havde haft politisk ønske og strategisk ønske om at gå ind og få dem væk fra den tyrkiske grænse, så de ikke ligesom kunne støtte op om kurdernes sag i Tyrkiet og levere våben og så videre derind. Og det er til dels også reelt nok. Men man kan så sige, at de mere idealisterne vil sige, at det her det er jo endelig en chance for, at kurderne kunne få opbygget et autonomt område i det nordlige Syrien, på den nordøstlige side af Eufratfloden. Men det var altså noget, tyrkerne ikke ville tillade. I forhold til flygtningeproblematikken, så kan man sige, at tyrkerne de har brugt en eufemisme om den her invasion, og det er, at det er en safe zone, altså en sikkerhedszone, hvor man vil gå ind og rydde den for militanter og for den syriske hær, og så genbosætte syrerne i Tyrkiet i det her område. Og det er lykkedes et stykke hen ad vejen. Man har genbosat ca. 400.000 mennesker. 400.000, det er altså forholdsvis mange, men man har kritiseret EU for, at man ikke har vel gå ind og hjælpe med den her genbosættelse og hjælpe med genopbygningen. Og det er jo fordi EU mener, at det, der går forud eller har forrang i forhold til at repatriere flygtningene, altså sende dem tilbage til Syrien, det er, at du selvfølgelig ikke bare kan gå ind og tage en bid af et andet land og så sige, nu genbosætter vi lige folk her. Det vil svare til, at Danmark gik ind i, vi har jo gået ind i Afghanistan, ikke? Men altså ligesom sætter sig tungt på en bid af landet og siger, nu sender vi alle de afghanske flygtninge tilbage til det her område. Så det er det, der er foregået der, og det er en af Tyrkiets store kritikpunkter i EU nu, det er, at man ikke vil bakke op om den repatriering. Men EU siger, at folk skal altså tilbage til deres oprindelige områder, og det skaber etniske stridigheder og sende folk tilbage til et helt andet område, end de kommer fra. Og med altså set fra flygtningenes synspunkt, så det der med sikkerhedszoner, det er jo hørt før andre steder i nogle områder, som viser ikke at være særlig sikre. Også selvom det var garanteret af FN eller andre. Så det, det giver også sådan lidt... Ja, man kan sige, at Bosnien er jo sådan et historisk eksempel på, at det ikke altid det fungerer, at man kan tage det internationale samfundets garantier for... Man kan se det som bevis på, at det faktisk er sikkert. Ikke? Altså, hvornår kommer den næste IS-bølge lige i det område? Det er jo ikke til at vide. Ja. Vi har 2 minutter tilbage, så Uffe Hvidkøj, du får ordet, men du skal lynhurtigt spørgsmål, og så får Kasper lynhurtigt svar. Ja, hej. Det bliver meget kort. Det var bare lige forholdet mellem Tyrkiet og Armenien. Der var et folkedrab på flere millioner armenere for cirka 100 år siden, og det har også været et spørgsmål i forhold til Tyrkiets optagelse i EU, at for eksempel Frankrig vil have, at Tyrkiet skulle anerkende det her. Kan du sige noget om det? Tak. Ja, Kasper. Tyrkiet, Armeniens forhold, folkedrab, det kommer ikke til at lykkes, men det jeg kan sige i hvert fald er, at det er noget, der bliver ved med at spille en rolle i den tyrkiske selvforståelse, og det er endnu en grund til, at Tyrkiet og Frankrig har et meget, meget anspændt forhold, at Frankrig altså har godkendt et stort armensk mindretal i Frankrig og i øvrigt også i USA,
Og det er også en af grundene til, at de sætter sig massivt ind nu, hvor de har chancen for at støtte op om Aserbajdsjan i krigen mod Armenien, deres gamle fjende. Så det spiller en rolle, og jeg tror også, det er jo bagtæppet for den proxy-konflikt, altså man står bag Aserbajdsjan, hvor Rusland står bag Armenien. Så det spiller en stor rolle, men jeg er bange for, at vi ikke har så meget mere tid til sådan at gå i dybden med det her. Men tak for lige at få det perspektiv med, fordi det er jo vigtigt for at forstå det her også. Så tak for det. Og så vil jeg sige tak til alle sammen, fordi I kom på, meldte jer til, loggede ind, sad her en hel time, holdt ud, stillede gode spørgsmål, lyttede. Tusind tak for det. Det var en fornøjelse at have med. Bussen kører jo igen i morgen. Der diskuterer vi demokratiets tilstand. Det hedder Truer covid-19 demokratiet i EU, og det bliver med Carolina Magdalena Meyer, som har været folketingsmedlem for Alternativet, og nu er sekretariatsleder over i Dansk Folkeoplysningssamråd, og så bliver det med mig. Og i næste uge, der fortsætter flygtningedebatterne. Der handler det om Jordan, og der får jeg selskab af Tina Breum fra Dansk Røde Kors. Så hæng endelig på og gå ind og meld jer til inde på DU's hjemmeside. Og hvis I ikke har fået vores bog, som vi har vist frem, så kan I skrive til vores... Ja, tak skal du have. Kasper, han holder den op nu. Så kan I skrive til vores sekretariat, så skal I få den tilsendt. Tusind tak for i dag, og tusind tak til dig, ikke mindst Kasper. Jeg håber, vi ses. Selv tak.